Hej alle sammen, velkommen til denne video. Jeg vil læse et vers fra Matteus evangeliet, kapitel 3, 7-10. Men da han så farisæerne og saddukæerne kom til hans dåb, sagde han til dem: I øgleunger, hvem har lært eder at flyve fra den kommende vrede? Bærer der frugt, som er omvendelsen værdig, og mener ikke at kunne sige, hvad eder selv vi have Abraham til fader, til jeg siger eder, at Gud kan opvække Abraham børn af disse sten. Men øksen ligger allerede ved roden af træerne, så bliver de hvert træ, som ikke bærer god frugt, omhugget og kastet i ilden. Det er, ja. Jeg håber, I har en god dag, og jeg håber, I bliver det. Jeg elsker, at det gør Gud også.